Det kunne egentlig godt være en Taliban, der gik dernede. Han kan lige så godt være det som alle de andre. 700 milliarder, der bor her, altså. Ja, det er en skam, vi ikke kan se forskel. Ja, det er kun våben, der gør forskel. Ja, det kan lige så godt gemme ind under den her dish-dash. Men det er smart nok. Tænk, hvis vi gør det samme. Tror du, der er nogen, der sidder og kigger på os? Jeg tror altid, der er nogen, der holder øje med os. Ja, det er der. Det er 100%. Det skal nok være en af de her mennesker i de her compounds, der holder med Taliban og holder øje med for os. Hvad ser du? Hvad er vi hen? Hvad skal du nu, Billy Bob? Lad det så! Sand over. Vældig mange. Duty NCO, this is Sanger 2. Over. I got a man on a motorcycle asking for a translator. Over. Did you get the signal from Sanger 2? Over. Ja. Det er ham der. Stikkeren? Tror du ikke det? Nej, han tænder sig. Jamen, det er sgu da ikke altid, de gør det. One down there. Over.